Her står vi med et aktiv panel 9 Premium, og jeg starter lige med at logge på min profil. Og her har vi da koblet Logitech Reach, et kamera, direkte ind i skærmen med kun en USB-C-kabel. Så åbner vi Prometheans nye whiteboard app, Explain Everything. I Explain Everything har jeg mulighed for at indsætte forskellige typer af medier, inklusiv et eksternt videofeed, som for eksempel fra Logitech Reach. Så vi går i Indsæt medier, vælger ny video og får kamerafeedet direkte ind på skærmen og kan arbejde, annotere, kommentere, lave noter. Logitech Reach har full HD, autofokus og zoom, og det er mikrofoner innebygget. Man kan også rotere, og man kan også tilte. Man kan justere slik, horisontalt, eller ved å klippe ned, så kan man også ta den ned for å zoome, eller opp for å få et større perspektiv. Det kan enkelt stues sammen og settes bort. Spørg Logitech Eller Promethean. eller Scandic, hvis du trænger inspiration til gode løsninger med interaktive skærme og kamera.